De tror, at de er frigjort for alle ting ved arrogant at bære deres falske frisind. Det ændrer ikke på, at de er klar med hver dag med deres største interesse, det er nale fame. Hvorfor leder I kun i den gale ende? Hvad er det for en skat, I tror man kan finde ved at synke hånden i den brune honning? Krukke af lort, det er en creme, der får jer til at føle smuk. At bære kurs medicin, og det er sgu umuligt, når I har lort på handsken mere end 10 gange uligt. I sidder alle fast i den anale fase og taber i togen af en fysisk ekstase. Henrik fra Ubi springer træningen over for en nuller tarmen på en mand fra Hvidovre. Så pak nu sammen med jeres højtidelighed for fan. Jeres pølle ekspertise hjælper ikke på dagen. Folk, der bygger et og andet, dog har de aldrig haft held med det på vandet. Problemet skal nok findes i deres kommunikation, der indeholder cirka 0 information. De snakker rigt om fysik og matematik, men fatter ikke en skid af den basale logik. I praksis er det kun søm, hammer og stige, og ofte i job vil man høre dem sige: Vi er ingeniører, og vi kan godt lide at bygge ting, som man kan bruge til at bygge ting med. Bløde løg er blødere end Pak nu sammen med jeres højtidelighed for fan. Jeres pølle ekspertise hjælper ikke på dagen. At trække manual for at undgå at stemmerne kan blive lille tal. Deres fiselige lighed er en branche for en hver en tabt banan, der blot mangler en chance. Vi føler at vi skylder just en ordentlig bejman, men det er allerede klaret af deres eget bagland. Til deres fester er der så for folk der kommer 18/3 af formand og hans kompagnoner. For togkammerrådet har vi kun respekt. Vi ville give handicap til en hver en sag, men psykologerne de kan bare og sløje og siffes. Hvem er de? Så pak nu sammen med jeres højtidelighed for fan. Jeres pølle ekspertise hjælper ikke på dagen.